Lotte Wæver. Er de nervøs? Ærligt og redeligt, ja. 100 millioner seere. Ja, tanken er ikke rar. Vil de vise os lidt af arrangementet her omkring? Det vil jeg gerne. Tak. Grand Prix'et her i Tivoli er faktisk et meget større arrangement, end jeg nogensinde havde forestillet mig. Der er 2 reportagevogne og 7 kameraer stillet op inde i koncertsalen. Og 90 teknikere bliver beskæftiget på selve aftenen her i Tivoli.